Camilla, prøv at rulle med øjnene, så skal vi se, om dine øjne følges ad. Det gør de saftsus med. Følges de altid ad? Prøv at kigge til højre. Prøv at kigge til venstre. Så prøv at tage den her kuglepind her, og så hold den hen foran øjnene, og kig på den samtidig. Prøv at holde den på den anden led. Men ret. Yes. Så tag den tættere og tættere på det næste tip, og fokuser på den. Yes. Så vi kan se, at der altså er en koordination af bevægelser, selvom at øjnene ikke nødvendigvis følges ad til den ene og den anden side. Det, der sker, når Camilla hun bevæger sit øje, det er de her muskler, der kan ses her, som ligger hæftet til øjet, æblet, som er hele det her. Gør det muligt for Camilla at bevæge sin øje og henholdsvis kigge den ene eller den anden vej. Det gør de ved, at de musklerne her, de trækker sig sammen, eller kontraheres. Det vil sige, når den her muskel trækker sig sammen, så kigger øjet mod højre. Og lige så med den ovenpå, den trækker sig sammen, så kigger øjet opad. På den måde kan man bevæge øjet. Yes. Det vi skal finde først, det er det blinkhinden, som sidder ligesom på indersiden af øjelåget, og som skulle være sådan en hvidlig hinde, som kan lukke for øjet. Det er den, vi ser Rasmus, han trækker op og ned om øjet. Her. Sådan der. Yes. Ja, der ser vi det næste trin i dissektionsvejledningen, hvor Rasmus han fjerner alt fedtvæv, som ligesom omgiver øjet. Her der kan vi se synsnerven på bagsiden af øjeæblet her. Går ud. Det man kan lægge mærke til ved placeringen af synsnerven, det er, at den sidder faktisk lidt til siden for øjets optiske akse. Her forrest, der ser vi hornhinden, som er klar og blålig. Vi kan eventuelt dreje den lidt rundt, vil sige det. Og det vi kunne se før, da den var i profil, det er også, at den ligesom vælver lidt frem fra selve øjenæblet, men at øjet altså ikke er helt kuglerundt. Og det er altså også her i hornhinden, det her, at lyset først brydes. Og det er faktisk 2/3 af den brydning, som sker. Den sker her af hornhinden. Resten klarer linsen, som sidder inde bagved. Yes. Her skal vi regne ud, hvordan vi skal dissekere øjet. Og hvis man regner hornhinden og synsnerven for polerne, så kan man tænke ækvator. Den er ligesom let at placere. Og det er her, at vi lægger vores snit. Yes. Men det gør jeg nu. Kan du så også det herinde? Rasmus, steady hand, Lisbjerg. Hvad hedder det der sekret, som dropper ned der? Noget glaslæme, ikke? Ja, det. Så kan vi se 3 hænder, og vi skulle gerne kunne se både senehinden, det var den vi klippede over før, og så den helt sorte overhinde, som er alt det sorte vi ser her, og så nethinden også, som er den grå, altså indersiden, den grå hinde, som let skulle krølle sammen. Jeg ved ikke om man kan ligesom løsne den lidt fra senehinden. Vi skal også lige sige, at det er svært at se på videoen, men der hvor synsnerven kommer ind, der sidder der ligesom en lille grå udposning. Og det er altså den blinde plet, som vi i øjet godt nok korrigerer for, så vi ikke opfatter, så vi ikke opdager, at vi har et blindt punkt i øjet. Yes. Det vi ser her, det er dels linsen. Hvis du både viser, at vi har en, som vi har taget ud af et andet øje, som er der. Og det er den, som
Camilla peger på her, som ligger inde bag ved hornhinden. Der var den nede, der ligger dernede under. Som altså er det, vi ser her, også på selve øjet.